De seneste par uger har været hektiske og præget af meget virak omkring Trykkefrihedsselskabet. Der har dels været problemerne omkring Facebooks vilkårlige censur, som tager mere og mere til, og som jo så også kom til at ramme både Lars Hedegaard, Trykkefrihedsselskabets tidligere formand, og også mig selv, da vi blev blokeret, fordi vi havde skrevet om Tommy Robinson og linket til artikler om ham. Det har givet en hel masse debat, og det er vi sådan set glade for. Og det markerer også, at Facebooks censur er et kæmpestort problem, et demokratisk problem og et ytringsfrihedsproblem, fordi Facebook har antaget et sådan omfang, at det faktisk har fået en monopollignende status, og dermed kan være med til at præge debatten og sætte rammerne for ytringsfriheden i Danmark. Det er et stort tema, en ny flanke, der er åbenbaret på ytringsfrihedsfronten, og det er noget, vi vil arbejde rigtig meget med videre frem i tiden. Problemerne er absolut ikke løst, de er kun delvist afdækket. Og i den forbindelse så vil jeg takke alle jer, som har sendt jeres beretninger ind om, at I har været i Facebook-fængsel, og at I er blevet blokeret på Facebook. Det er vi rigtig glade for. Keep them coming, altså vi har brug for det til vores afdækning af problemet og til fortsat at føre kampen mod Facebook-censur. Og så vil jeg i den forbindelse sige, at det jo ikke kun er folk, der har nævnt Tommy Robinson ved navn eller har linket til artikler om ham. De seneste nye meldinger, vi har, det er et af vores medlemmer, som er blevet blokeret eller er kommet i Facebook-fængsel, han er kommet i Facebook-fængsel, for at sige, at kineserne er nogle svin med deres fødevarer. Så det er så åbenbart også et nyt tema, som Facebook ikke synes, at man skal skrive for meget om. Det andet store emne har jo været vores tildeling af Sapphoprisen til Tommy Robinson, og ikke mindst det famøse interview, der har været både med Tommy Robinson og med mig selv i Deadline. Og lad mig med det samme slå fast, at det var bestemt en ubehagelig oplevelse at være med til det interview. Det skal der ikke herske nogen tvivl om. Men når det er sagt, så er jeg altså også hurtigt videre. Og det, der frustrerer os mest, og det, som har været mest irriterende i denne her forbindelse, det er mainstream-mediernes uvilje til at beskæftige sig med, hvad Tommy Robinson rent faktisk gør med hans arbejde og med den vigtige rolle, han spiller for ytringsfriheden i England, og også dermed også for ytringsfriheden i resten af Vesteuropa. Det har vi haft meget svært ved at trænge igennem med i medierne, men vi har jo gudskelov sig selv lavet et stort arbejde omkring at oplyse om, hvad det er, Tommy Robinson rent faktisk laver, hvad han står for. Og vi har en masse artikler, og dem kan I finde inde på vores hjemmeside trykkefrihed.dk. Jeg vil opfordre jer til at gøre det, for vi kan jo faktisk ikke bringe dem på Facebook og dele dem via Facebook. Og dertil kommer jo også, at en stor del af Trykkefrihedsselskabets bestyrelse faktisk er blokeret på Facebook. Så gå ind på trykkefrihed.dk. Her kan I også læse det faktaark, vi har lavet om Tommy Robinson. Det er sådan en lille pixie-udgave af de hyppigst stillede spørgsmål og de hyppigste påstande omkring Tommy Robinson. Så her kan I se, hvad der er fup og hvad der er fakta i de ting, som har været fremme i medierne. Og vi må desværre sige, at mange af dem overhovedet ikke passer. Vigtigst af alt er jo, at Tommy Robinson ikke har opfordret til vold. Han har aldrig opfordret til vold. Så det er meget vigtigt for mig at understrege, for det ville jo også være en dealbreaker i forhold til, at vi gav Tommy Robinson Sapphoprisen. Og så vil jeg lige huske at sige til jer, at vores Facebook-side, altså Trykkefrihedsselskabets Facebook-side, den er lige ved at blive lukket ned endnu en gang. Vi er ved at skifte til en ny, men jeg vil bede jer om, jer der er interesseret i, hvad der sker i Trykkefrihedsselskabet, om at gå ind på brug vores hjemmeside, www.trykkefrihed.dk. Der kan I altid følge, hvad det er, vi foretager os. Og så i øvrigt noterer jeg, fordi vi siger, hvor vi kommer op på Facebook igen næste gang, hvis vi får lov. Så også lige at holde jer orienteret via vores nuværende side. Vi siger, hvor vi er via den, inden den lukker. Det gør den inden for de nærmeste dage, regner vi med. Giv også vores hjemmeside et bogmærke, så kan I altid følge med i de seneste udvikling på ytringsfrihedsfronten. Og så vil jeg endnu en gang opfordre alle, der vil støtte vores sag, om at gøre det helt konkret ved at gå ind og melde jer ind i Trykkefrihedsselskabet. Vi har brug for alt den støtte, vi kan få.